Hjælp os unge med at få mere motion. Udendørs fitness har været mit frirum på skolen. Her der har jeg kunne koble af og fået frisk luft til hovedet, samtidig med at jeg har kunne bevæge min krop. Efter en lang dag med undervisning og lektier, hvor jeg har siddet med hovedet ned i skærm og diverse bøger en hel dag, så er det mega fedt at kunne komme udenfor og træne, i stedet for at sidde inde i et træningslokale bag lukkede døre. Udendørs fitness giver både muligheden for at få eleverne ud i den friske luft, og det skaber et fællesskab på skolen, samtidig med, at man får eleverne til at bevæge sig. Og på den måde, der slår man 3 fluer med et smæk. Og der er både mulighed for at træne styrke, cardio og balance. Og for os piger, der er det også mega fedt, at der er noget aktivt, vi kan lave udenfor, når drengene spiller fodbold. Og skoledagene er også blevet meget mere sjove, fordi vores lærere har været mega gode til at inkorporere den her park i vores undervisning. Så vi har altså kunne være aktive under indlæring. Jeg vil ønske, at mange flere unge havde den samme mulighed som mig på deres skole.